Hej alle sammen, mit navn er Martin Jules, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du laver en Minecraft server, som alle kan joine. Du kan også lave den privat, og den måde du laver den privat på, det er bare ved at lade være med at fortælle IP'en til nogen. Det kommer vi til senere. Først skal du downloade den software, du skal bruge, og den kan du finde på Minecraft, den normale Minecraft server. Side mener jeg. Minecraft.net. Og så klikker du bare på download hernede ved Play Minecraft Beta. Og så står der en browser, så står der download. Så klikker du bare på download. Og så får du det her, hvor der står en masse ting. Og så er det noget med, at du kan downloade Minecraft. Nok om det. Det er ikke det, du skal. Du går hernede så, hvor der står multiplayer beta server og software. Og så står der nogle ting, bla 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 bla. Der er også noget med, at Windows, hvis man kører Windows, skal man tage den her, og hvis man kører noget andet, som for eksempel Mac, så tager man den her. Men jeg kan bedst lide den her version, også selvom jeg bruger Windows. Fordi at der kender jeg, der hvis man så bruger den her kode her, laver en batch fil og bruger den her kode, så vil det lagge meget mindre på serveren. Så derfor så downloader jeg lige det her. Sådan. Og går jeg på skrivebordet. Laver bare en fil, der hedder MC server. Går ind i den. Bup. Så putter jeg det her min downloadet fil herind. Min Minecraft server.jar. Og jeg synes, du skal downloade den her. Og ikke exe-filen. Det synes jeg er bedst. så kan du bare nej, det mener jeg faktisk. Kan du det? Nej, det kan. Jo, det kommer godt. Okay. Så kan du sige, når du bare dobbeltklikker på den, så kommer den her, så står der en masse mærkelige ting og sager. Og så står der også nu skal jeg se. Ja, her. Ja, den starter med preparing spawn area. Det betyder, at den laver verden. Men så står der her, to start the server with more RAM, bla bla bla. Det vil sige, at hvis du starter serveren med mindre lag og sådan noget, så skal du skrive, så skal du lave en batch field her, hvor der står det derinde i. For lige nu så bruger den rimelig meget. Der er lige noget, jeg glemte at fortælle faktisk. Det er, at du skal helst hoste, det vil sige, at de kører. Hoste er lige med at køre, når det er server og sådan noget. Du skal helst hoste din server på en computer, du ikke spiller på. Så vil du også få mindst lag, men når det er Minecraft, så gør det ikke så meget. Bare du har en god internetforbindelse i hvert fald, og din computer er god. Men ellers så helst host din server på en anden computer. Nu kan du bare lukke den her igen. Og så kan du se, at du har fået lidt flere filer herinde. Og en mappe. Mappen World, det er bare verdenen. Og din verden hedder så World. Det er lige meget, det kan det er ikke nogen, der kan se. Bare lige for at du kan køre din server uden lag, så laver vi en batch fil. Og den måde vi gør det på, det er ved at gå ind i Notesblock eller Notepad++. Det er lige meget. Vi tager bare Notesblock, for det er det fleste, der bruger. Så kan du skrive jeg kan ikke helt huske det. Jeg mener også, det er lige meget. Så skriver du bare den her ind. Den her kode her. Filer gem som. Så går du hen og finder din mappe der, og så skriver du bare et eller andet. Du kan skrive start eller run eller hvad du vil. Jeg kan bedst lige at skrive run, og jeg kan også bedst lige at skrive det med stort bogstaver alle sammen, men det er lige meget hvad du skriver. Det er helt ligegyldigt hvad den hedder. Så skriver du run eller det navn du vil have. Navn! du skriver bare det, du har, det den skal hedde, din batchfil, og så skriver du punktum bat bagefter. Og så skal du huske at vælge alle filer her, i stedet for tekstdokumenter, så vælg alle filer. For ellers så vil den bare blive gemt som et tekstdokument, og det kan du ikke bruge til noget, hvis den bliver gemt som det. Så klikker du på gem, og så har du den her, run. Dobbeltklikker på den, og så sker det her, sådan. Så har du din server op og køre her. Den kører nu, men der er ikke nogen, der kan join den.
Så derfor så lukker vi lige den her igen. Og så går vi herind, skriver CMD, så kan vi bruge den her. Hvis nu du bruger XP, Windows XP altså, så kan du gå ind i alle programmer, tilbehør, og så kan du klikke køre, og så skriver CMD, eller så kan du bare klikke på kommando prompt. Det er nok lidt lettere, for den er lige op over. Så når du har den åben, så skriver du bare ipconfig, og så får du sådan noget her frem. Du kan også skrive ipconfig, sådan her ipconfig mellemrum, skråstreg all, og så får du mere information, men det er kun nødvendigt med ipconfig. Okay, nu går vi lige op i toppen, der. Når du skriver bare ipconfig, så vil den vise det her. Og så skal du gå op i toppen her, hvor der står det her, bla bla bla, hvad der nu står. Og gå derned, hvor der står IPv4 adresse. Det kommer an på, hvor gammelt dit netværk er faktisk. Hvis du næsten lige har fået netværk eller sådan noget, så er det for det meste en IPv6 adresse. Men så skal der heller ikke stå link lokal. Der skal bare stå IPv4 adresse eller IPv6 adresse. Men i så fald så går du hen der og kigger på din IP, den er der. Så skal du lige huske den, eller bare kigge på den, når du skal skrive noget her. Så går du ind i den Minecraft mappeting igen, højreklik på den der, og åbner den med, åben med, det er ikke nogen steder åbenbart, sjovt. Nå ja, men hvis du klikker åben i hvert fald, så kan du bare gøre sådan her, vælge program, bla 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 bla. Og så kan du vælge det Notepad++, som jeg bedst kan lide at bruge, eller du kan vælge et andet program som Notesblok. Men jeg bruger bare Notepad. Jeg bruger bare Notepad++. Bum. Sådan. Hov, jeg er inde. Okay. Notepad++ er gratis, så det kan I bare downloade, hvis I gerne vil have det. Men så skriver du din IPv4 eller IPv6 adresse, det kommer an på, hvad du har, som er den der ved mig. Den skriver du bare her. Sådan. Så gemmer du. Jeg klikker Ctrl S for at gemme. Så kan vi lige så godt kigge på resten af det her. Level name world. Det er hvad din verden skal hedde. Hvis du vil sige, at du kalder den her for world 2. Og så kører din server nu. Så vil den lave en ny mappe, der hedder world 2. Og den kører du så med. Så går den der tilbage senere til world. Så den kører godt tilbage til din gamle verden. Men nok om det. Hello world. Den har aldrig forstået. Spawn monsters, det er hvis du vil have, at den skal, hvis du vil have, at der skal komme monster frem. Hvis du gerne vil have det, så skal du skrive true, som den er på nu, eller så kan du skrive fails. Så kommer der ikke monster. Og det er sådan, jeg kan lige skrive det på noget, så det er let at se, hvordan man staver det, hvis nu I ikke helt ved det. True. Nej, når du skriver koder og sådan noget, så skal det være med småt. Så true er lige med ja, og fails er lige med nej. Så den spørger, skal jeg spawne monstre? Så skriver du fails, og det betyder nej, det skal du ikke. Men du skriver bare true, og det betyder så ja, det skal du. Og online mode, det skal selvfølgelig være til, for ellers er der ikke nogen, der kan joine. Eller komme ind, hvad vi nu skal kalde det, spawn animals, det er, hvis den skal få dyr til at komme frem, den skal også være true. PvP, det er player versus player damage, og det vil sige, at folk kan skade hinanden, hvis de er ved at slå på hinanden. Og den kan jeg bedst lige have fra, så jeg skriver fails. Og så er der egentlig ikke mere, du skal kigge på her. Så lukker du bare den, og den er lige meget, det er bare fordi, jeg skal vise noget, ja. Så nu kan du starte din server, men der er stadig ikke nogen, der... Nå ja, forkert mappe. det var lige noget, jeg havde åbnet med i forvejen. Nu kan du starte din server, men der er ikke nogen, der kan join den endnu. Fordi at først så skal du port forward, og det er det mest avancerede i det her, synes jeg. Det tog lidt tid for mig at lære det, men nu vil jeg prøve at gøre det så godt, som jeg kan, så du også godt kan lære det. Så først og fremmest, så skriver du, så
Hvis nu begynder i cmd igen, kommando prompt som sidst, skriver ipconfig, så er det standard gateway. Det er den der. Den skriver du bare op her. I en browser skriver du den bare. Så kommer du herind. Så skal du logge ind. Hvis du ikke ved, hvad koden er, så er den for det meste ikke noget, eller så er den admin. Og ellers så, hvis det ikke er noget af det, så prøv at spørge din far, hvad det er, fordi så har han sikkert ændret dig på det eller sådan noget. Okay, alle ens, hvad nu det hedder, router, for vi er logget ind på routeren nu, ser ikke ens ud, som for eksempel den her, din ser sikkert ikke sådan her ud, fordi at din er måske ikke en del link eller sådan noget, men det er lige meget, fordi hvis nu du åbner en ny fane og går ind på portforward.com, du skal lige huske, at der vil være link til alle tingene og sådan noget nede i beskrivelsen. Altid kig i beskrivelsen. Tak. Når jeg er portforward.com, så går du bare ned, når du kommer derind. Ja. Så går du ned og finder din router. Og jeg kan se lige her, at min er en DR-635. Så går jeg ind og finder den ind i D-Link. D-Link 635. DR-635. Så kommer jeg hen, og jeg klikker på den. Der klikker bare på klik her to skip this administratement. Nej, det står der slet ikke. Jeg kan ikke engelsk, åbenbart. Mærkeligt. Og så går du bare ned og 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 ned. Her. M. Så finder du Minecraft. Der. Minecraft server står der. Og så vil der stå, hvordan du kommer ind og sådan noget her. Ind og får en på forward stedet. Og så her. I bunden. Helt nede i bunden. Der viser den, hvad der skal stå derinde. Det er sådan, når du går ind. Advanced. På min altså. Og portforwarding på min. Sådan ser det ud. Så kommer du herind. Som du kan se, så har jeg allerede skrevet lidt her og sådan noget med Counter-Strike Source og Gmod og Minecraft allerede. Det er bare Minecraft-serveren på min bærbar, ikke på min stationære. Men der kommer det. Du skal have TCP og UDP i det samme. Altså det skal være, der skal stå det samme i DPEG 2. Men det vil der, den vil vise, hvad der skal stå, hvordan det skal stå. Men du kan bare kopiere dem ind her og der, som den viser. Og så skriver du en IP her. Det er sådan, at jeg kan bare... Nej, det kan jeg ikke, det virker ikke åbenbart. Din IP-adresse igen her. Og så klikker du på Save Settings, når du er klar til at gemme. Og sådan. Og du skal også huske at slå den til. Og det gør man for mest på knap lige her. Det viser den også, det er der står til. Okay. Men du skal have den slået til. Og så klikker du på Save Settings. Og så er det gemt. Og så burde den virke. Jeg vil huske. Ja, det gør den. Okay. Så nu virker server. Nu kan du godt starte den, og andre kan join den. Men de ved ikke, hvad IP'en er. Så derfor går vi ind på whatismyip.com. Og så har du IP'en der. Og en reklame. og når du... Når du sender IP'en til andre, så skal du huske at skrive... 25565, for det er porten. Øjeblik. Gør det lidt mindre. Godt. Du skal huske det sidste her. Kolon. 25565, for det er porten. Og hvis du ikke kan huske, hvad det er, så kan du bare gå ind i din server.properties-fil og kigge lige der. Så ja. Kopier det her. Husk at skrive kolon 25565. Og så send den her til en eller anden af dine venner eller sådan noget. Og så kan de joine. Du skal også huske at starte på serveren selvfølgelig. Klik på run. Så kører den. Du kan se her, hvor godt det kører. Det kører rimelig godt.
100% det er så godt som det kan være, men så kan det vist slet ikke komme. Det kan bare ikke i Minecraft nu. Jeg skal ud på skrivebordet. Minimere lige her ting. Går ind i Minecraft. Logger ind. Jang. Og ja, du kan også godt skrive dine dine hvad det hedder, din IP, den her IP adresse der er her, det er din, oh, dammit. Den her, det er din ekstern IP adresse. Men jeg mener det her, det hedder intern IP adresse. Den kan du også skrive, når det er dig selv der skal komme ind. Så du kan bare skrive det der, og så kan du komme ind. Men ellers så andre skal skrive din eksterne IP-adresse, som du kan finde ind på whatismyip.com. Godt, klik på connect, og så må vi se, der står logging in. Og jeg ved ikke helt, om det kan komme ind lige nu, fordi at, jeg også filmer og sådan noget, og alt muligt på samme tid. Jeg kan prøve at logge ind på min internt, eller hvad det hedder, IP. Sådan der. Ja, det virker. Jeg er inde på min server nu. Og som du kan se, så virker det. Og jeg ved godt, at det ligner, at det lagger helt vildt. Fordi at jeg filmer med Camtasia, men faktisk, når jeg spiller lige nu, så lagger det ikke. Og det er så sådan, du laver din Minecraft-server. Og du kan måske spørge, hvordan du bliver admin og sådan noget. Og der er en måde at blive admin på, men det er ikke sådan admin, det er noget, der hedder op. Og det gør ikke så meget, men det gør lidt få ting, sådan for eksempel, at du kan bygge tæt på spawn og sådan noget. Det kan man normalt ikke af, hvad jeg husker. Men for at blive en op, også kendt som admin, hvis man skal sige det på den måde, jo. Så skal du først lige lukke serveren. Gå ind i den her, ind i din mappe igen, din mark, bla bla bla, servermappe. Klikke på ops, eller gå ind i ops, tekstfil ops, og skrive dit navn. Og det skal bare være med småt det hele, for det bliver småt alligevel, når du gemmer det og kører den. Så når du har skrevet navn, så bliver du til en op. Og du kan ikke du har ikke nogen, du har ikke flere commands eller sådan noget, når du er op. Det skal i hvert fald ikke mene. Men hvis du gerne vil banne nogen, som også er kendt som udviser nogen, fordi du synes, de er irriterende, og de griefer og sådan noget, så kan du gå ind i bandet ejer players og skrive deres navn. Jeg kan bande mig selv. Nu har jeg lige bandet mig selv. Det kan bare slet ikke, så jeg ikke bandet mere. Og bandet IPs, det er når du kører serveren, og så er det en eller anden, der logger ind, så står der også deres IP-adresse. Jeg kan lige prøve at logge ind, så jeg kan lige prøve at logge ind, så I kan se det. Jeg skal i hvert fald mene, der står en IP-adresse her. Hov. Fordi jeg er logget ind på min intern og IP-adresse, så står der min intern. Men ellers er det her, det er IP-adressen. Så skal du bare bande dem derfra. Godt. Og det er simpelthen sådan, man laver en Minecraft-server på den letteste måde, man overhovedet kan gøre det. Der findes en mere avanceret måde at gøre det på, hvor du så også kan blive admin og få flere rettigheder, og du kan gøre din server mere griefer sikker og sådan noget, men det er rimelig, rimelig avanceret. Så derfor viste jeg det ikke lige i den her tutorial. Men jeg laver nok en senere en eller anden dag. Men ellers så tak fordi du så den her tutorial, og jeg håber virkelig, at du kunne lide den, og den hjalp dig. Og at du er glad. Fordi at, hvis man er glad, så er alting godt jo. Det har jeg sagt før. En gang. Okay, tak fordi du så tutorialen.